Was ist aber wirklich zu einem Video von meinem Kanal? Ich dance ändern, ich das Spiel in der Roblox. Ich finde. Es geht so gut, jetzt ist hier. Oh ja. Yeah. Aber den Spieler. Der spielt. Der spielt die Herz. Så den tror jeg, det er lidt bedre. Det er spillet, det er bare sådan lidt en hyggespil. Jeg tror, jeg kommer til at filme lidt i lang tid, det her. Okay, hvad skal vi have? Oh my god. Oh. Så var den opbygget. My god, så står der direkte en bag mig. Det havde jeg sgu ikke lige forventet. Okay, vi skal lige have et godt overblik her. I hit one, tror jeg. I kan selv kigge op i chatten. Okay. Hvis jeg vil spille det her med mig, eller andre, bare skriv til mig. I skriver bare over YouTube, og så finder vi ud af det. Åh, nu skyldes det der. Oh my god, hvor fanden? Okay, hacks. Jeg tror, vi sådan en sniper, fordi at... Eller hvad? Fuck it. Tak, det er bare. Fordi jeg er en sniper. Simo.
What? Okay. Ok, det var litt merket det der. Det var underligt. Nu får jeg vejen igen. For at lave min pis. Og hvis nogen spørger, så er jeg sommerhus. Kun til at lave den her video her. Den er allerede 5 minutter, 6 minutter. Det kommer vi til. Kom nu i gang. Kom nu i gang. Jeg giver den down, down, down. Down, down, down. Hvis nogen er i gang med simpelthen gaming, så er jeg op. Men jeg spiller lige nu, fordi jeg spiller på en bærbar, som nogen af jer nok kan se. Hvis jeg trykker der, så kan jeg se det. Der er lys i tastaturet. Det der, jeg ser. Det her, som jeg spiller på. Så skal jeg spille på. Oh my god, det er sådan her. Ja. Oh my god, tak det. Nå ja. Fucking rip. Jeg venter bare. Så nogle af gange, så jeg kan lyse, så er det sådan her. Ja, så jeg er lige glad for min bane, for den tager sig. Bare snakke af. Så. Gå væk! Gå fucking væk. Jeg står allerede inde der. Oh! Ham der, ham skal man lige passe på. Han er en fuckboy. Jeg ved ikke, om jeg spiller med bots. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. What the fuck? Okay. Kom videre. Jeg gider ikke se, hvad det er. Den er det min sniper. Det skal være min sniper. Okay, de pusher bare, altså jeg kan jo have en chance. Hvad fanden skal jeg gøre, altså? Shit, det er i. Jeg kan bare tage dem med sådan en bum, og så de døde. Busy enough. Busy enough. Get me down, down. Hvorfor? Så hvis du har en fucking chance. Look at this, this. On. It's right on. Så ligger han sådan ud. Jeg havde en klap. Jeg havde ham. Fuck ham. Jeg smager til H-bog til det, så det skal jeg. Stop! Oh. Yeah.
backen die Pilze. Okay. Spaß. Wow, jetzt haben wir Shotgun da. Fuck. Danke sehr. Der hat jetzt Kill. Wow, fuck, fuck, fuck. Fuck, der, fuck, der, fuck, der. Oh, right there, right there. Oh my god. Let them know. They meet metal. Ah! Oh! Hey, Snoop. Wait, I think I will be the best. Wow, so kann man Bammel schöckern. Was halt so ist. Der ist so dumm. Nicht schon, nein. Wie skal du det med? Så er det dyrt, hvad fanden? Så langt kan jeg ikke. Så kan vi gå og... Så nu jeg ikke, at det er sådan noget. Så kan jeg hej. Nu kommer jeg. Nå, det er so he has to fucking try hard them, huh? Really. Yeah. That's what my fans can go. But fuck it, the girl. Set him. Okay. Fuck them. Just kidding. Oh my god. Six. Så hvordan kan de ramme så godt? Men jeg ikke kan. Det tager. Så fucking normal. Ja, så dræb mig. Kom nu. Ja, kom så. Jeg vil gerne have sniper. Tak. Jeg ved ikke, der er pisse mig. Hvor mange gælder de? 16, og jeg har 3. Jamen, det er sgu perfekt. Fuck it. Vi dræber dem. Vi gælder ikke, der er pisse. Sniper. Boop. Så er vi inden, og så kører vi. Åh, ramt.
Hvad er det med en teammate? Fire nu. Fikken død, altså. Au! Fuck, det der, det gjorde. Han står. Oh! Jeg er done. Okay. Det er også bare 16 minutter, og det er kun bare mig, der er død. Jeg er også træt, så det passer meget fint. Synes jeg nu op? Og jeg vil sige mange tak, fordi I gav os med. Hej hej.